Der er endnu ingen beboere i Sønder Omme Statsfængsels nye stald, der venter på, at besætningen af frilandskvæg skal flytte ind. Der skulle kunne være efter vores VVM-godkendelse, så er det noget med 268 dyreenheder, vi har fået lov til i første omgang. Men vi har masser af areal. Til gengæld er der i dag ryk ind af en helt anden slags. Landmænd fra Friland er på inspirationstur i fængslets landbrug. Jeg skal lade være ærlig og sige, at det, der tiltrak mig, det var at komme ned og se statsfængslet. Men det tiltaler mig hver gang også, at Friland de laver et eller andet, fordi de er jo faktisk med. Altså, de er gode til at få fat på noget lidt foran i skoene. Rolig, kom. Der sker ikke noget. Altså, det er jo vigtigt at komme rundt og se noget forskelligt. Det er vigtigt at komme rundt og se, hvad andre gør. Det er det, vi skal lære af. Det er det, vi skal udvikle vores egen producent. Altså vores egen produktion derhjemme. Så det er vigtigt, og det er også vigtigt at få nogle input fra andre og sige, kan du ikke have gjort det på den måde, således at man får den tankevirksomhed ind i det. Ja, men så lukker vi for i dag. Så åbner vi igen i morgen. Statsfængslet i Sønder Omme driver et økologisk landbrug med frilandskvæg. Det her det er så et af de steder, hvor når vi lukker om aftenen. Det er kun personalet her, der har mulighed for at lukke. Indsatte i det åbne fængsel arbejder til daglig på landbruget, men i dag er det fængslets landbrugsleder Erling Christensen, der viser rundt. Det er simpelthen meningen, at der skal arbejde 4-5 indsatte heroppe. Vi har lavet ned i den ende der er lavet faciliteter til, at fodermesterne kan være dernede. Når vi nu er en statsinstitution, så bliver vi også nødt til en gang imellem at gøre de ting, som er lidt farlige, som andre måske kan lære af. At den erfaring har vi haft ved at gøre sådan og sådan, at det var ikke nogen succes. Selvfølgelig skal vi også have økonomi i vores produktion, men stadigvæk har vi nok lidt mere, freelance i forhold til bankerne, at hvis vi gør nogle ting, og vi gør det på basis af, at vi vil prøve at undersøge noget, som måske kan bruges ude i andre besætninger, så skal vi også turde og tørre det. Det er netop ideen med inspirationsbesøg i Sønder Omme, at de mange frilandslandmænd kan udveksle erfaringer fra den daglige drift og hver især få nye idéer med hjem til deres egne landbrug. Jeg kommer til at tænke mere over den måde, som vi producerer vores ting på. Det ikke er ligegyldigt. Der er jo en vis stolthed i at være landmand, ikke også? Det er det, vi lever af. Altså, vi lever af det, men det er alle folk, de lever af fødevarer. Ja. Verden bliver jo større, når man får noget viden. Og det har jeg fået i dag. Så.